Velkommen til Tilfældige Podcast. En podcastserie, hvor vi vender tilfældige emner med udspring i hverdagen med input fra to herlige mænd. Hej team. Hej Anders. Så er vi tilbage igen. Ja tak. I dag der er det dig, der skal komme med et emne til bordet. Yes. Og i dag der skal vi snakke om noget så fantastisk som vores fædre. Simpelthen. Sådan. Din far og min far. Og det er jo lidt i samme tete, som vi havde i sidste afsnit i forhold til det her med firma og privat. Fordi både du og jeg har haft vores fædre ansatte i vores respektive virksomheder. Men vi skal også stadig lige ind omkring det her med, hvem vores fædre er som mænd, både nu, men egentlig også, hvem de var engang, og al den identitet, som der var forbundet, eller og er forbundet med den måde, som de var dengang, og den måde, som de er nu. Og jeg har jo rigtig godt tænkt mig at lægge ud. Det er så fint. Og fortælle omkring min far. Min far hedder Michael, og i skrivende stund, der er han 66 år gammel. Og hvis du ser min far, sådan rent objektivt, bare kigger på ham, så tænker du ikke, han er 66. Der tænker du nok, han er 150. Han er slidt. Og al kærlighed til min far. Men min far, han har levet et hårdt liv. Altså nu siger jeg for Aalborg. Og min far, han er fra Amager. Altså en rigtig Amager-dreng, stenbrugsdreng. Han gik ud af 7. klasse, og havde en voldsom far, som tæskede både ham og hans lillebror og hans mor, og døde som, 51-årig, døde min farfar. Han nåede aldrig møde ham. Og min far, han har haft sådan en ret hardcore opvækst, og det er selvfølgelig også skabt ham, som det menneske, han så nu er, eller var. Det er det, der er lidt af cliffhanger en dag, fordi det skabte det menneske, han var. For nu har han blevet en ældre herre på 66, og dengang jeg, var bitte. Jeg har aldrig været bitte. Jeg er en stor dreng. Ikke? 91 høj og plus 100 kilo. Men Store muskler. Johnny Bravo igen. Præcis. Men dengang jeg var lille, så var min far sådan en... han for det første skaffedyr. Ikke? Ham, der fikset alting. Ikke bare, privat, men erhvervsmæssigt. Han har været selvstændig i mange år med mange forskellige virksomheder. Og den virksomhed, som han havde, da jeg var lille, den hed bare Mix Hjemmeservice. Og han hed Michael, men altid blev kaldt Mik. Og Mix Hjemmeservice lavede det hele. Og det er det der i 90'erne, ikke? Der laver det med slagræs, og jeg sætter køkkener op, og laver haver, og du ved... Favner bredt. Ja. Og det kunne man dengang. Ikke? Det der multiservice, det var populært i 90'erne, ikke? Hvis du i dag siger, at jeg har multiservice, så tænker man, prøv at blive dygtig til en ting i stedet for kammerat. Men dengang så var det rigtig fedt. Og min far har altid været skaffedyr, og han har været sådan en... sidste afsnit, det snakker vi omkring en trad dad, traditional dad. Men min far, han var ikke dad på den måde. Min mor stod for opdragelsen. Min mor, hun stod for ligesom familieleder. Min far, han var ham, der har bragt til bordet. Ligesom så mange andre. Og det, som jeg husker mest af alt, det var, at min far, han arbejdede hårdt. Han arbejdede meget. Vi så ham ikke så tit. Og så, når vi så ham, så var det kæft i retning. Med mindre, at han lige var i sit humør. Fordi han var også, og er stadigvæk, super humoristisk, super kærlig, og altså faktisk en skide sjov størrelse. Og jeg tror, jeg har min humor fra min far af. Men 95% af tiden, der var det den her hårdarbejdende, lidt brovdende, lidt filterløse mand, som godt kunne fornærme andre mennesker med hans bemærkninger. Og hvis man kender min far, ingen problemer. Alle der, du ved, inden for familien og alle der var sammen med ham, ved godt, at når man snakker omkring Mikkelsen, okay, ja. Men han mener det ikke så slemt, som man siger det. Man kan selv sige nogle ting, når man tager sig til ud og tænker, det sagde du ikke til et fuldstændig fremmed menneske. For eksempelvis, hvis nu, at jeg skal ud og handle med min far, lad os nu bare antage, at han skal have en ny telefon. Det skal jeg i ny og næ. Og jeg er sådan lidt kundeservice-medarbejderen. Og man så skal ud i, nu siger jeg bare, Power eller Elgiganten, og der er ikke noget sponsorat, bare roligt, ikke endnu i hvert fald. Men hvis man nu skal ud og handle, så kunne min far godt finde på at sige til en helt fremmed mand, siger, tak min skat, hvis han har leveret god service. Og i 2026, der folk sige, ham der, han er jo psykopat, men det er bare som min far, han er. Og det er sådan lidt skørt. Og nu kommer den vilde transition så, fordi nu, hvor min far er blevet gammel, han er gået på Arne-pension, nedslidt, eller det hedder ikke seniorpension, undskyld. Han er blevet nedslidt og alt det her, og hans knæ virker ikke, og det lige. Men efter han er så blevet, nu siger jeg bedstefar, så er han blevet den far,
som jeg egentlig ønskede, jeg havde dengang. Men bare i form af bedstefar for mine egne børn. Og det er en ekstrem fornøjelse at være vidne til. Og han leger med dem, og han griner med dem, og han er sjov, og han er til stede, og han er nærværende, og han vil dem rigtig godt, og de spørger efter ham. Og det er også bare sådan, hold da kæft. Altså sådan en, hvor man er nødt til lige at stoppe op og puste ud og tænke, er det seriøst den far, som jeg voksede op med, som nu er den slags bedstefar for mine børn? Og det er altså nogle gange, så man må knibe sig selv lidt i armen, fordi de virkelig elsker deres bedstefar, og han er den der sjove, humoristiske bedstefar. Men det var også lidt det, vi snakkede om sidste gang, ikke også? At det er jo en balance i det her med, hvor man lægger sin energi, hvor at de kommer også fra en generation, hvor man arbejder, ikke også? Og det er jo dejligt at se, at de faktisk kommer til et tidspunkt i livet, hvor de også kan være nærværende, ikke også? Og have overskud til det, og have parkeret arbejde, men i balancen at gøre det løbende, den har nok ikke været så aktuel for dem. Det var at lave penge, ikke også? Og så familien, det klarede mor lidt. Men det er dejligt at se, at de også udvikler sig der i det. Ja, præcis. Min far er det samme. Altså, det er også dejligt at se ham blive nærværende med børnebørnene, ikke også? Og modtage en krammer. Det har faktisk været svært for mine forældre. Du ved, hvor de skulle vokse med nu, ikke også? De nyder, at børnebørn kommer og giver en krammer, for det er lige pludselig noget, som er 2026, ikke også? At folk er på krammer. Det gjorde man ikke dengang. Men det gør man nu. Jeg har ikke vokset op med krammer i mit liv. Det er jeg da ikke. Men det er sjovt. Vi krammer altid også, du. Og jeg nyder hver eneste kram. Men ja. Men prøv lige at høre. Nu har jeg jo lige sådan lavet indflydning til min far. Kan du ikke lave det samme med din far? Altså indflydning? Jo. Jeg har jo altid arbejdet side om side med min far. Han har arbejdet på KMD ude i Aalborg. Har haft fuldtid der. Kommet hjem. Har fuldtid på en gård, som jeg er vokset op på jo. Og jeg kom hjem fra skole. Jamen, det var jo en fælles mission, når vi så kom hjem, ikke også? At vi skulle ud og fodre mig og min far. Jeg var også som barn meget utålmodig, og ikke kunne sidde på min røv. Så min far var rigtig god til at finde ud af, hvordan lærer vi ham her, og lidt skoleting også, og ikke bare arbejde, når vi kom hjem. Så han hang en skoletavle op ude i stallen, skrev de regnestykker op, som der var problemer med. Jeg måtte ikke komme ind, for jeg havde lavet de regnestykker. Jeg måtte heller ikke begynde at arbejde, for jeg havde lavet de regnestykker. Så jeg havde min tavle der, og det er jo en af de der ting, jeg husker ikke også tilbage, hvor det var nærværende. Det var, at de passede på mig, og ville have, at skoletingen skulle være i orden, men de kunne jo også godt mærke, at jeg kunne ikke sidde stille, når jeg kom hjem. Så det var mig og min far, og så er det jo blevet til, at gården blev solgt, og nu er han jo ansat i min virksomhed. Og den balance vil jeg godt snakke om lidt, når vi kommer lidt længere hen i det her afsnit, ikke også? At hvor svært den balance også er nu. Men det er jo også noget, vi begge to har vokset med, ikke også? Vi skulle lige finde ud af, at der var lederskift, ikke også? Det er mig, der leder nu, ikke også? Hvor at han var lederen før i tiden. Så den der omskiftning, det er nok det, jeg sådan vil snakke lidt ind i. Jamen, det er jo det, der er det sjove, og det er spøjst, og det er paradoksalt, fordi vores historie minder lidt om hinanden. Fordi jeg har hjulpet min far, da han var selvstændig. Han havde et tagmalerfirma. Og Tim som 16 til 22 måske, har jeg sådan hjulpet til på siden. Og efter gymnasiet, hvor det hedder det ikke, jeg havde sabbatår, og ikke havde noget at lave, og hvis det nu var, nu siger jeg en torsdag eller fredag eftermiddag eller sådan noget, men så var jeg også ude og være jordmand, eller guldmand, kan man kalde det, ikke? Mens far han rendte op på taget og så hjalp til, og så, jamen, da jeg havde vinduespudserforretningen, og han ikke havde noget at lave, og han var fyret for vinterperioden, eller whatever det måtte være, så var han ansat i Minbæks som vinduespudser, ikke? Og har også renset fliser. Og det der, du har fuldstændig ret, altså det der med at finde den der balance med, at du er min far, men jeg udbetaler løn til dig, den der balance, ikke? Og vi kan snakke sindssygt meget ind i det her med at være enten en chef, en arbejdsgiver eller en leder. Fordi i min verden, der er det 3 forskellige ting, ikke? En chef, der er ham, der siger, sådan skal du gøre, fordi jeg siger det. En leder, det er en, der viser vejen og siger, det er sådan her, jeg gerne vil have det, lad mig hjælpe dig med det, ikke? Og en arbejdsgiver, det er bare et sted, man kommer, og så går man igen. Ikke? Altså, det er de tre ting, som der er. Og i min verden, så det der med at have far som medarbejder, der var jeg, nu roser jeg mig selv, det må man altså ikke, men det gør vi lige. Det er jo lidt tilfældigt, det hele. Så jeg var rigtig god til at forventningsafstemme med min far. Og sige det, når klokken den er så 7:30, så møder vi på arbejde, og når klokken den er 15:30, så er vi fri fra arbejde. Og i det periode, altså det vindue der,
så er jeg lederen i den her virksomhed, og jeg udbetaler din løn. Punktum. Og det vil så sige, hvis jeg sagde, jeg har brug for, at du kører tilbage og vasker noget om, eller jeg har brug for, at du kører ud til den her kunde i stedet for, så gjorde han det. Og så lige snart vi fik fri igen, og klokken var 15.30, jamen så havde vi præcis den samme relation igen som far og søn. Og altså, sindssygt spændende, og nu igen kliché, men spændende rejse, både for ham og mig, og lære hinanden at kende på de måder. Også fordi jeg tror sådan helt subtilt, at der har været en form for stolthed i ham. Min far han har aldrig været sådan en, der rost sådan super meget, men en subtil stolthed i at så sige, at min søn har bygget en virksomhed selv, og uden det skal være violinspilleri, så har jeg aldrig haft den der anerkendelse fra min fars side, hvor han sagt, ej, jeg er stolt af, at du har lavet. Og det stammer selvfølgelig fra hans egen far. Det er det sociale arv, ikke også? Hvordan vi er gode til at snakke om tingene. Det er jo ikke noget, der heller ikke kommer fra min familie, ikke også? Men min far begynder jo at rende rundt med min firmatøj på, ikke også? Alle steder, du ved. Han siger jo ikke, at hvor jeg er stolt af det, du har bygget, ikke også? Det tror jeg faktisk, det er kommet ud over hans mund her i sidste tid, ikke også? Men ja, jeg synes balancen med det her, hvis jeg lige skal snakke lidt ind i det her, som jeg snakker om før, med at have far ansat. Jeg synes, det er svært at være i kamp med sig selv, og have sin far ansat, fordi der er følelser, jeg har faktisk mere brug for en far, der giver mig en krammer, end en medarbejder, som virkelig bare er uundværlig. Fordi det er han også, men jeg er nok ikke så god til at klappe ham på skulderen over det, fordi jeg manglede ham til at holde om mig, ikke også, og har været igennem de her svære, du ved, de sidste par år, ikke også, eller 4 år, ikke også, der har jeg sgu brug for en, der krammer mig. Og det blev til en frustration, og nogle gange, hvis det var jo småting, han gjorde ikke noget galt, ikke også, men det var ikke lige, der var engang en chef, der sagde til mig, Tim, du skal ikke gøre, hvad jeg siger, du skal gøre, hvad jeg tænker. Og du ved, alt krøller i mig, når man hører det som medarbejder. Ja, men jeg blev selv den chef, du ved. Det var ikke lige det, jeg tænkte. Men det var ens far, så det var svært. Der var følelser i klemme, og et stort roderi, hvor at det var en proces at lære det, og have ham med siden jo også. Men jeg blev også nødt til at lære, hvor jeg placerede ham i virksomheden. Som du sagde med leder, jeg er nok ikke en god leder. Det tror jeg ikke, jeg er. Men jeg er en god, du ved, chef til at kalde en virksomhed ind. Han er inde på regning. Jeg giver ham en opgave nu, og han kører selv ud og udfører det. Det der med at fjerne mig selv fra det stykke arbejde, der skulle laves, fordi jeg tvivler ikke på det, han laver. Men jeg skulle ikke selv være der, fordi det var bedre for mig at køre noget selvstændigt ud, når jeg er syg. Du ved, har jeg en dag, der er træls, jamen så er det kun mig selv, jeg kan blive sur på, hvis jeg har tabt et eller andet over foden eller noget. Det var det, der kom til at fungere, og jamen, han nyder jo bare tulle rundt nu, ikke også? Jeg nyder ham selv tulle rundt, men han skulle ikke være med. Vi blev nødt til at dele det op, i min virksomhed i hvert fald, for at det fungerede. Og nu, jamen, han kommer og spørger, har du ikke lige et eller andet? Og så får han et bitte projekt, og det klarer han, og der er bare ikke noget at pege fingre, det er ikke. Det er fedt. Altså igen, vi starter, altså vi optager jo om formiddagen, når vi optager de her afsnit. Ja. Og vi tog vores vanlige formiddagskaffe, vores morgenmad, og så kigger jeg ud af vinduet, og så står der en mand med dit firma-logo på ryggen, og så fejrer. Og så siger Anders, er det ikke din far, der går dernede? Og det er lige præcis det der, som du snakker om, ikke? Så går han med firma-logoet på. Og det kan godt være, altså det der med at kommunikere, ikke? Det er måske ikke, nu siger vores fædres generations spidskompetence, eller måske anerkendt med rosende ord. Men jeg tror, der er fuldstændig ret i det der med, at han så tager firmajakken på, hvor han så går og laver et godt stykke arbejde. Altså sådan noget simpelt som at feje med en kost, hvor tingene de bare spiller sig pænt ud. Altså helt ærligt. Ja, han får ikke engang penge for heroppe, ikke også? Men du hvad, det gør mig lidt stolt, ikke også? Og også høre ude i byen, din far, de har jo nogle mandeloger og alt muligt her i Nibe, og han deltager jo i alt muligt, og det er fedt at se, at de også bare nyder det tredje liv heroppe. Men min far, han bor jo i en blok ved siden af her, hvor jeg bor. Vi bor i en lejlighed i nu synes jeg, du undervurderer, hvad det her er. Det her, det er en luksuscontainer. Et rigtig, rigtig flot byggeri, hvor I bor ud til vandet i Nibe. Ikke ganske udmærket, som vi siger. Der er lækkert her. Ja. Men her går han og laver lidt frivilligt op og sådan noget. Men han går med firmatøj på, at man bliver lidt glad. Det gør man. Det vil jeg sagtens forstå. Altså, jeg synes, det er super fedt. Og altså, dengang, at jeg havde min far ansat, ikke, så fik de jo alle sammen firmatøj med logo på ryggen og navn på brystet. Ikke? Og når han skulle ud af pøle, så ville jeg da ønske, at han gjorde det samme. Nu har jeg så solgt den gamle forretning der, ikke? Så jeg kan virkelig godt føle, at du er stolt af, at han vil bære farverne, så at sige. Han er i hvert fald trådt ind i
det jeg har skabt, ikke også? Hvor jeg tror faktisk, det var svært for ham, da jeg træt. Min far, han gik ned med stress, lige for en kort, det kan vi komme ind på, hvis vi skal have et emne om stress en gang, det har vi i hvert fald snakket om. Det skal vi. Men han gik ned med stress, som han er 63, og han er 73 nu, ikke også? Og for 10 år siden, hvor det er jo meget at stå med en gård og gå ned med stress, fordi gården kører videre. Firmaet, eller hans arbejde på KMD, kunne han afslutte, ikke også? Og arbejde, komme ud i stressforløb og sådan noget. Men det kan du ikke med en gård. Det stopper ikke. Så det jeg gjorde, det var også starten af mit firma, ikke også? Jeg startede firma, hvor det jo egentlig var meningen, at jeg skulle overtage den her gård. Og så tog jeg planteavlen og tog den del, og sørgede for, at det havde han ikke noget med at gøre, ikke også? Så tog EU-ansøgningen og kørte det. Det var det, jeg udlærte til, ikke også? Der var det svært at komme ind, men en mand, der stadig var der, han var der jo. Altså, jeg lavede jo bare foder til hans dyr. Men det der med, han har haft ansvaret for det, og så kommer der lige pludselig knejten ind, ikke? Og selvom jeg har hjulpet ham med at lave alle tingene, så var det lige pludselig mig, der bestemte. Det kunne være, at vi skulle have nogle ændringer, ikke også? Nogle nye afgrøder, og en ny måde at drive det på. Der var lidt svært der. Det vi sagtens forstår, ikke? Fordi det er også det der med, både et generationsskifte, det er sådan en ting, og der kan være sindssygt mange følelser i det. At igen det her med, jeg tænker, det skal være sådan her, så bliver gjort noget andet, ikke? Og vi mennesker, altså den er jo neurale baner inde i hjernen, og nogle baner for, hvordan vi gerne vil have tingene gjort, ikke? Og hvis det bliver anderledes end det, vi havde forestillet os, så kan det godt være, at vi siger, det er jeg ikke helt tilfreds med. Men jeg synes, der er en sjov ting, lige præcis det her, det er identiteten. Den der identitet med både far, der har været ude på KMD, og far, der har været på gården og har fået to, det er jo næsten 3 fuldtidsjob, ikke? Og han går nærmest 2 fuldtidsjob, ikke? Men han har 3 fuldtidsjob, og lige pludselig gå ned med stress. Og så sige, jamen hvem er jeg så? Hvem er jeg nu? Hvem er min identitet? Når jeg nu ikke kan være den her mand, som kan arbejde stort set 3 fuldtidsjobs. Det synes jeg er sindssygt spændende emne at komme ind på. Men jeg synes, vi skal gemme den. Jamen, jeg synes i hvert fald, at stress og sådan noget, altså det er jo også mange ting. Ja. Og der synes jeg også, vi skal gemme det emne, for det er virkelig et spændende emne. Altså, ja, det er stort, og det kan sgu også godt være, at vi nu bandede jer. Undskyld. Så jeg tilgiver dig. Det er fedt. Men det kan også godt være, at det bliver 2 afsnit, fordi sådan noget komplekst som stress, ikke bare er det komplekst, men stress er også individuelt. Så hvad der stresser mig, kan være, at det slet ikke stresser dig og omvendt, ikke? Så det tager vi. Men det her, det er jo far og lidt den sociale arv. Ja. Og jeg så jo egentlig mig selv, for jeg blev også selv far, du ved. Men jeg fortsatte egentlig mønstret med, at Johan, han var jo egentlig bare, han sad ved siden af, også det, som jeg fortalte sidste gang, også han var med ud og køre gylde, dengang jeg kørte maskinstation. Men han kom jo også med på det her med gården, du ved. Vi boede i Nibe, men kørte ud og lavede noget hver weekend derude, og fordi det var ligesom, da jeg havde ro til at slække på familiefronten lidt, men kom derud. Men det var også familie, så det er jo svært. Men jeg begyndte at se det mønster, jeg kørte ind med Johan, at han sad jo bare ved siden af og var med på gården, og jeg nød jo også at se Johan og min far, du ved, køre rundt i en traktor sammen. Altså, de var jo uafskillige, de to, og har fået nogle fede billeder og nogle gode minder, men det var også vigtigt for mig faktisk at bryde det mønster. Fordi det er det, man kan med social arv, fordi jeg tror ikke, jeg vil trække Johan ind. Det er ikke, vi er far og søn nu, og det er noget, jeg faktisk selv kan bygge op, for det er ikke, jeg har jo altid været ham, der sad ved siden af som medarbejder, men det var ikke noget, jeg ville have med til mig og Johan, at det skulle være noget andet. Og det er jeg virkelig glad for, at jeg tog den beslutning, og sagde til mine forældre, at jeg tror, det er bedre, at vi leger jorden ud til en tredje part. Og jeg trækker mig ud af den her, fordi jeg kunne godt se, når man har sklerose og dyr, den der gårddrøm der, den bliver jeg nødt til at lægge til side, og blive en anden far. Og jeg nyder, det er det, jeg bliver til nu. Men jeg nyder også, det er mig og min far har blevet til, at vi stadig lidt er medarbejdere, men alligevel at det delt lidt op, at det er hans firma, han kommer ud og leger timer ud til mig. Så den sociale arv betyder meget, men den afskærmer også meget det her med firma, som vi to også har været igennem med vores forældre. Præcis. Altså, lige præcis det her med social arv, ikke? Det er jo meget spøjst, fordi grunden til, at i folketunger, at vi snakker omkring social arv, det er, fordi der er så meget af den. Men igen, så bestemmer vi jo også selv fuldstændig, ligesom du gør nu, ikke? Altså, vi har noget med i rygsækken. Vi blev opdraget og uddannet på en helt specifik måde af vores forældre og vores lærepladser og det liv, vi har levet. Men vi bestemmer jo stadigvæk selv. Og det er også det, som du gør nu, jo. Altså, du stepper op for dine egne værdier, og så håndterer jo han som den far, du ønsker at være. Og tager det med fra din egen far, som du synes, det giver mening, og så redigerer du lidt i opdragelsen, som så giver mening ud for dine værdier. Og det synes jeg, det er...
En kæmpe fornøjelse at se på. Jeg læste faktisk noget, jeg tror det er foregårs eller sådan noget, det her med, at børn i opvækst lever lidt af de ord, som ens forældre siger og gør og mønster. At det er først i en alder af 22, man faktisk begynder at lave sine egne mønstre. Det synes jeg var lidt interessant at gå ind i, men det er ikke noget, jeg lige har læst videre i, men det vil jeg på et tidspunkt, fordi det er jo en vild ting, det her, hvornår man selv begynder at danne sit liv. Ja, men det er fordi frontallapperne, de først vokser sammen, der er lige omkring 22 års alder. Ja, jeg er 38 nu, det er først nu, det er sådan rigtigt, begynder at spille lidt. Skal du lige til? Nå. Må jeg lige afslutte den her med min far? Ja. Fordi at han er jo en af de vigtigste personer i mit liv, og jeg er virkelig glad for det. Det er ved at, altså, jeg tror også, jeg har angret meget, fordi jeg har også været en lorteunge over for ham. Og jeg har haft mange frustrationer, som både som ung og som nu, ikke også, at det har kostet mange flødekager og undskyldninger over for min far. Og jeg er virkelig kommet til et dejligt sted, hvor jeg bare har været ærlig omkring, hvordan min ungdom har været med følelser, og du ved, og ikke kunne håndtere dem, og det, du ved, jeg var bedre til at arbejde, fordi så skulle jeg ikke forholde mig til følelser. Men hvis jeg kigger tilbage, det var lige stallen, jeg nævnte omkring den her tavle. Ja. Men stallen har bare været en stor, når jeg kigger tilbage, og har de her positive, hvor vi har virkelig været dybt sammen med min far. Det er ikke så tit, man er med far, du ved, han er far-rollen, ikke også? Ja, lige præcis. Men jeg kan huske alle de her dybe samtaler, de har altid været derude, hvor man har haft et dyr og stå og nusse bag øret, ikke også? Vi havde Herford, vi havde en masse kødkvæg. Det var fantastisk. Men jeg kan huske lige den samtale, det var, jeg mødte jo min ekskone, ekskæreste, jeg har Johan sammen med, hvor jeg møder en dame, der var lidt ældre end mig, ikke også, men hamrende forelsket, og han siger til mig, det her, det er også fint nok. Der skulle jeg fortælle ham, hvad jeg har mødt, og du ved, skal vi gå videre med det her? Og han siger til mig, nu skal du huske, nu tager du nogle voksensko på. Og vi stod derude i stallen, du ved, den samtale glemmer jeg bare aldrig, og siger, der er 3 børn, så enten gør du det her 100%, eller så skal du være ærlig, og så skal I ende det her, ikke også? Men den der samtale med sin far, hvor han ligesom afgiver de her poetiske ord, det var så stort, ikke også? Og det er en samtale, jeg aldrig kommer til at glemme, fordi at det var jo en vild beslutning, der skulle tages, ikke også? Og lige pludselig skulle have ansvar for børn, og det resulterede i at få den dejligste søn, ikke også? Så det var den rigtige beslutning, men det der med at sende mig hjem med et spørgsmål, er du klar til det her, ikke også? Det var fedt, og det håber jeg da også, jeg kan gøre for han en gang, hvor han står i et dilemma, ikke også? Og vil kunne, du ved, være den der skulder, der han lige kan læne sig op af og få et råd. Det var fedt. Nej, jeg ved ikke, om du har haft med din far. Jeg sidder på helt blanke øjne, Anders. Hvorfor? Jeg synes, det er en smuk fortælling, det der. Jamen, du ved. Ja, men altså, det er jo den store gamle alfahan, som tager sin riffel ned fra væggen og siger, værsgo, min søn, nu er det dig, der er manden i huset. Det er sådan det, jeg hører. Hold kæft for, det er super rørende. Ej, nu bandede jeg igen. Det skal vi stoppe med. Det er kun mig, der gør det. Undskyld. Jeg synes, at det er en virkelig flot og rørende fortælling, Anders. Og vanvittige, flotte værdier at have. Og kunne give videre til Johan på den måde der. Ja, men jeg vil også håbe, at der er nogle ting, Johan er foruden, ikke også? Men det ved jeg ikke. Min far, han har jo, som jeg nævnte, gået ned med stress, ikke også? Og den glæder mig til, at vi kan skal åbne. Men jeg har også mærket, hvad stress det virkelig kan, når det gælder min far. Jeg har haft ham i armene 2 gange. Og den sidste gang her, der trak han altså ikke vejr. Shit, det har virkelig forandret mange ting i mig det sidste år, fordi det er lige ved at være år siden nu. Det kan jeg godt huske, da du ringede til mig og sagde det. Der er sket noget med mig, og det er også så det er et dejligt emne for ham, men han er virkelig også en, der betyder rigtig, rigtig meget for mig. Ja. Så, men den synes jeg, vi skal gemme til stress-snakken. Og det er hårdt at se ens kære virkelig blive ramt af det. Absolut. Nå. Jeg ved ikke, om stress skal være vores næste endnu. Altså nu er det jo kun vores andet afsnit, og allerede nu synes jeg, vi er langt nede i vores både følelser og vores historier. Ja. Og altså, det kan godt være, at det bliver stress næste gang. Hvem ved? Jeg synes, at den er i hvert fald noteret på min blog som stress, som et emne engang. Ja. Om vi skal have en gæst med ind, der også har haft stress ind på, det må vi se. Meld ind, skriv til vores PV. Ja. Slide into your DM's. Og vi har apropos gæster. Vi har jo nu siger jeg næsten en lokal kendis. Vi siger ikke hendes navn. Nej. Vi kan sige, det er en kvinde. Jamen, jeg ved ikke, om hun vil være med. Men
Hun er på beding. Hun er på bedring, og vi håber at krydse fingre, fordi det er virkelig verdens skønneste menneske. Ja, hende er vi fan af. Men lad os se om ikke det kan lade sig gøre på et tidspunkt at få hende med som gæst, fordi hun har også nogle virkelig interessante både historier, men også indgangsvinkler til livet. Ja. Har du sådan noget, jeg synes jeg faktisk, jeg har fået sådan en krydse rimelig af, omkring de ting, jeg lige havde omkring far. Jeg tror, at det måske vil binde sløje for mig til slut med til sidst, det er bare at sige, at jeg er forbandet stolt af, hvordan min far han er som bedstefar nu, kontra hvad jeg havde troet, han ville blive. Og det er jeg super taknemmelig for. Og jeg har de samme ord at sige. Jeg er stolt af den rolle, han også har taget over for hans børnebørn. Mm. Og egentlig også lidt en lille klap på skulderen til mig selv over, at jeg føler mig som en okay far også. Så ordet far, det er dejligt. Det er dejligt. Det er både dejligt at blive, men det er også dejligt at have en. Det er dejligt at blive kaldt. Præcis. Skal vi ikke sige tak for i dag, og så det synes lige jeg. tage den kop kaffe, og så lige få det her redigeret? Ja.